Hej og velkommen til Kulturaften. Jeg hedder Helle Tranebær, og jeg vil tage jer igennem udviklingen af lægekundskaben. Følg med. Og nu vil jeg snakke om antikkens sygdomslære. Antikkens lægekyndige overtog meget viden fra de egyptiske og babyloniske civilisationer. Den græske læge Hippokrates anses som at være den lægevidenskabens fader. Han mente nemlig ikke, at det var guderne eller åndernes straf, at man blev syg, men at det skyldes luftbårne partikler. Antikkens signaturlære gik ud på, at guderne havde bestemt, hvordan planterne skulle se ud, efter hvad de kunne kurere. Så derfor er vi i dag så heldige, at vi har fundet det her. Dette er formet som et hjerte, det vil sige, at den kan kurere hjertesygdomme. Det var det, som antikkens lære, signaturlære, gik ud på. Den græsk-romerske sundhedsopfattelse var, at der skulle være balance mellem de 4 kardinalvæsker: blod, slim, gul galle og sort galle. Nu vil jeg snakke om den arabiske verdens betydning for lægekundskaben. I 400-tallet sakkede Europas udvikling bagud efter Romerrigets fald. Arabiske videnskabsmænd reddede derfor mange af antikkens videnskabelige værker og oversatte dem til arabisk og videreudviklede teorierne. Det var rigtig vigtigt, da de arabiske læger derfor havde et rigtig stort kendskab til forskellige medicinarter, f.eks. plantemedicin. Det første apotek lå nemlig i Bagdad. Her var man specialister i at fremstille piller af alle mulige slags. De arabiske lægers succes kan være forudsaget af deres meget høje hygiejniske standard, som var foreskrevet af Koranen via de daglige ritualer for renselse for de troende. Middelalderens sygdomslære. Den lægevidenskab, som lå til grund for middelalderens viden, udvikles i Grækenland i det 5. til det 4. århundrede før Kristi fødsel. En middelalderlig læge havde flere muligheder for at stille en diagnose. Han benyttede blandt andet puls, åndedræt, temperatur, og ud fra patientens urin kunne han så derfor se på farven og hvordan det lugtede og konsistensen og hvordan det smagte, om hvorvidt personen var syg eller ej. Man udviklede i middelalderen den klassiske opfattelse af de 4 kardinalvæsker til at omfange de 4 sindstemninger: den sanguinske, den koleriske, den melancholske og det flegmatiske temperament. Kirken og religionen og klosternes betydning. Ifølge det nye testamente var sygdom et udtryk for Guds straf. Når mennesket begik synd, så blev mennesket straffet af sygdom, som var sendt fra Gud. Kun igennem bøn og bod kunne man derfor gøre sig fortjent til guddommelig tilgivelse og dermed helbredelse. Hvis man søgte lægehjælp og gik imod Guds vilje, så var det ikke så godt. Den holdning gjorde det af til ganske vanskeligt for lægerne at kunne udvikle deres lægevidenskab, fordi de havde ikke rigtig lov til at praktisere deres lægekundskaber. Lægerne gjorde rigtig meget for at tilpasse sig kirkens regler, og så de ikke kom i konflikt med Gud eller kirken. Derfor kan man sige, at kirken var modstander af sygdomslæren, og det gjorde det meget svært for læger at praktisere deres helbredelseskunst. Henrik Harpestreng var en af de mest kendte i Danmark inden for lægekundskab. Hildegård forfattede 2 bøger om
og medicin. Bøgerne repræsenterer Hildegårds samlede viden og illustrerer ganske godt en middelalderisk læges ballast og klassisk medicin, folkemedicin og egne iagttagelser. I modsætning til kirken troede Hildegård, at sygdommen kun var en guddommelig prøve og ikke en straf. Men at det var menneskets pligt at bekæmpe sygdommen for at vise Gud, at de kunne klare djævelens værk.